har været på Agromec siden 2010. Vi har kunder, der vender tilbage år efter år. Agromec-oplevelsen for os er helt i top. Jamen, jeg tror, vi har været afsted siden firmaet startede i 96, så vi har været med hver eneste gang i siden. Ja, vi kan mærke, der er kommet lidt mere optimisme ind fra landet. I går til aften, der havde vi lukket 20 handler hernede. Det har været helt fantastisk. Super. 4 dage, vi har haft her. Der har været rigtig, rigtig mange mennesker inden forbi vores stand her i 4 dage, så det har været helt perfekt.